Den her video er en forberedelse af musiktimen fredag den 19. september. Slidesen fra sidste gang ligger i lektionen af dokumenter som en pdf-fil. Hvis man ikke var til timen, eller hvis man synes, man trænger til en genopfriskning af det, så kan man kigge på dem. Og selvfølgelig læse de relevante sider i bogen, som også står som lektie. I det funktionsharmoniske univers, der har vi dominanter, der leder til tonika i kraft af ledetoner. Har vi set et par gange nu, at hvis vi er i C-dur, så vil dominantens terts i G-dur-akkorden er det tonen H, der vil lede til tonikas grundtone C. Vi kan gøre ledetoneeffekten endnu stærkere ved at sætte en 7'er på dominantakkorden. Det ses ofte, en G7, dominant septimakkord hernede, hvor tonen F, altså septimen, så vil lede nedad til tonikas terts. Det her, det var vores C-dur-akkord. Og de to toner i dominantakkorden H og F, intervallet mellem de to toner er som bekendt tritonus. Og det er det spændingsfyldte interval, der gør, at vi fornemmer den her spænding og opløsning i det akkordskift. Hvad sker der i mol? Hvis vi stabler, ligesom vi har gjort i dur, hvis vi stabler akkorder, her er det en A-mol skala. Nu stabler jeg treklange på første og fjerde og femte trin igen, så vil vi se, at vi får på første trin en tonika-akkord, som er en mol-akkord, A-mol. På subdominanten får vi en D-mol-akkord. På dominanten på femte trin får vi en E-mol-akkord. Det er ikke så godt, fordi mol-akkorden den vil ikke indeholde den her ledende effekt. Derfor laver man dominanten om til en dur-akkord, også selvom tonearten er mol. Så vi laver den her E-mol-akkord om til en E-dur-akkord. Og dermed får vi netop gis som dominantens terts, og gis leder til grundtonen A. Så derfor, og det er en hovedpointe, dominanten er altid en dur-akkord. Og hvis man skal skrive den her dominantakkord på noder, og man er i mol, så kræves der altid et løst fortegn for at lave den her dur-akkord. Det er altså dur-septim-akkorden, der er i særlig grad en spændingsakkord. Det betyder også, at dur-septim-akkorden, den er altid dominant til noget. Det er ikke sikkert, det er tonika, den er dominant til. Hvis en akkord er dominant til noget andet end tonika, så kalder man den en bidominant, og det skriver man som et D i en parentes. Og så kan man så vise med en pil, at den fungerer som dominant til den akkord, der kommer efter. Her er et eksempel fra bogen, fra Georgia on My Mind, som er en sang i D-dur. Vi kan se, at vi kan placere de tre af de akkorder, vi ser her, uden problemer i D-dur, nemlig D-dur, den første akkord som en tonika-akkord, og H-mol som tonika-parallel, og E-mol som subdominant-parallel. Den, som vi umiddelbart ikke lige kan forklare, det er den her fis-7. Men hvis vi nu kigger på, altså dels kan vi konstatere, at det er en dur-septim-akkord, og sådan en er per definition altid dominant til noget. Hvis vi kigger på den akkord, der kommer efter, så kan vi se, at det er en H-mol-akkord. Og hvis vi igen kigger på frekvenscirklen, så kan vi se, at H og fis ligger ved siden af hinanden, at der er en kvint ned fra fis til H. Og eftersom fis 7 er en dur-septim-akkord, så leder den mod den følgende akkord. Så vi har altså her noget, der er dominant til noget andet, ikke til tonika, men til en akkord inde i sangen. Så det er så at sige en midlertidig dominant, og det skriver man så i en parentes, og den hedder en bidominant. Så fis 7 er bidominant til H-mol 7. Her er et andet eksempel. En sang i G-dur, Love Me Tender. Vi kan placere umiddelbart de to akkorder her, G-dur og D-dur, som dominant og tonika i G-dur.
Så har vi her en A7-akkord, som er en dur-akkord på skalaens andet trin. Normalt så vil der ligge en mol-akkord på skalaens andet trin. Men her der er det altså en dur-akkord og en dur-septim-akkord. Igen, så kan vi se, at den faktisk fungerer som dominant til den følgende akkord. A7 fungerer som dominant til D. Så jeg tegner en pil nu. Den har et særligt navn, den her dominantakkord, fordi den er dominantens dominant. Så den er en særlig slags bidominant. Den er det, man kalder for en vekseldominant. Og man skriver det som 2 D'er i det her tilfælde med en septim på. Vekseldominanten kan kendes ved, at det er anden trins dur-akkord. Så for lige at runde af, så har vi lært om bidominanter, som er dominanter til andet end tonika, og vi har lært om vekseldominanter, som er dominantens dominant, altså en særlig afart af bidominanter. Og en af hovedpointerne nu er, at en dur-septim akkord altid fungerer dominantisk.